Det her nummer, synes jeg, har haft en af de der rigtig interessante rejser. Jeg har egentlig aldrig set det nummer som en single. Jeg troede faktisk ikke, det skulle være en single. Men det engelske er sådan en lille, det er sådan en lille baby, vi har haft liggende i lang tid. Så danskerne tog den. Vi lavede også nogle gode lektier inde. Vi gav dem en masse ting gratis på engelsk først, så de lige kunne spise det lidt. I am creative, word is born. Word to Sean Carter, word to Kelly. Word to Cobain, word to Sophie. I can always try harder. It's on. I am a father, yes, I am a father. I am a foreigner, I am a warrior. We'll catch the light at the end of the corridor. Believe me. For mit vedkommende handler det her nummer om at fordybe sig. Fordybe sig i noget så basalt som den gode kærlighed. Det handler om at bare åbne øjnene og åbne ørerne og åbne hjertet og være klar på, hvad fanden der sker, og være glad for den situation, man er i. Nick og Jay, kan man sige, de blev signet samtidig med Xavier i sin tid i 2002 på samme label af samme mand. Så det er nogle drenge, jeg har kendt eller fulgtes med, kan man sige, gennem de sidste 10 år. Det var en drømmer for Søren med, så han var i studiet, han sendte nogle ting, hvor han sagde, nu må I ikke grine, når jeg sender det her. Og vi grinede ikke overhovedet. Han leverer rimelig sindssygt. Den går bare ind, og så åbner han bare sin mund. Det er bare sådan, ja, hvordan lyder det? Det lyder fucking sygt. Jeg synes, det er overraskende, så godt folk har taget mod det. Altså, vi havde selvfølgelig regnet med, at det ville gå godt, men at det ville blive lige så stor hit, som nogle af dem, nogle af vores allerstørste på dansen, havde vi nok ikke lige set komme. She's hot as fuck, me and her love.